Mads Madsen. Velkommen til Los Angeles. Tak for det. Har du det godt? Jeg har det godt. Det er jo passet helt perfekt med flyene. Vi er jo kommet med to forskellige fly, og vi har passet lige på minuttet faktisk. Som den fantastiske, luksuriøse turmanager Mads han er, så har han selvfølgelig flået noget first class og et andet fly, mens vi andre måtte sidde nede i sådan en hundekurv bag os på et fragtfly fra Singapore. Det har været dejligt. Jeg har drukket champagne. Ja, men det har vi ikke. Nej. Og en ting, jeg lige vil påpege ved Sunny California er, det fucking regner. Det er noget, der er noget. Men det er dejligt lunt, egentlig. Det er faktisk, rigtig rart. Klokken er jo sådan noget, jeg ved ikke, hvad den er, 7 om aftenen eller sådan. Og vi står her i nærmest det bare ingenting. Vores guitar har det godt, og vores forsanger har det godt. Mads har det tydeligvis godt. Han har fundet en skilt. Der var det. Kan I lige bygge dig? Hvem fanden har stjålet det her? Og det eneste ballade, sådan set, vi har, er, at Lasse og Mads, som jeg har taget hjem, de gad ikke mere. Han ligger meget. Hvis du nu skulle vælge, hvad du allerhelst ville spille på i hele verden, hvad skulle det så være? Det skal jeg fortælle dig, man. Den er kommet her. Nu er den her Creighton. Verdens bedste guitarforstærker. Jeg er simpelthen rejst på den anden side af jorden for at spille på den der. Igennem den der. Velkommen til... Jeg tror, det er startscenen fra Sønne eller to eller et andet. Men det, jeg har fået at spille på i aften, det er faktisk fantastisk. Det er et Karma Swingstar. Og hvis man gerne vil køre Formel 1, så svarer det cirka til at få en væltefæl og julegave. Mens vi står og optager det her, der er et student indenfor, der er gået kunder med deres små asiatiske luder frem og tilbage. Men ja, jeg synes, at trommesættet sikkert ligner et trommesæt, men så kan vi så spørge os selv, om det her herover ligner en guitarforstærker. Men jeg lover jer, venner, det er det. Og det betyder, at jeg har ikke andet end til at fortsætte min trommesæt. Losing your mind, losing your spine, losing your look at your life, as you live.
Hi, my name is Eddie Solis, and I'm the booking manager here at the Relax Bar in Los Angeles. Busy Los Angeles. So how come you booked the Royal Highness? Well, and the queens of mine actually turned me on to them, and this day and age with like technology, you know, you just got to email a link and you're on their MySpace and you're listening to tracks, and pretty much like 40 seconds into it, I was convinced and said, all right, well, you know, these guys got the goods, so let's give them to expose the goods to all the Angelinos, and that's it. Simple as that. Okay, how about the concert? How about the actual concert? Yeah. Those guys actually were better live. I think they have great songs. The mellow stuff, the heavier stuff, it's all really well written quality. And the stuff, you know, on MySpace is recorded well, but I think live is just like enhanced that much more. So I think everyone, if they actually like them even this much, what they hear on MySpace, they should see them live, because then they'll, you know, take home the experience and it'll be a, you know, a memorable thing, and they'll be a lifelong fan.